Hello, trên video. Yeah, plan a little end video in the heavy duty. I just saw it at the sun cool there. I was thinking that snap of the little services new sound just like you. Så den vil jeg reagere på. Men den video jeg vil have, jeg skulle komme på dag, den kommer op i morgen samtidig, det vil sige kl. 15, så følg med på den. Jeg vil ikke altid lave reageringsvideoer, det er lidt mindre, det er kun der kommer noget, som jeg gerne vil have reageret på. Og lige for tiden var der meget, jeg gerne reagere på, så. Men jeg har nogle idéer, som kommer ud på YouTube helt frem til december, så glæder jeg. Så der kommer video, 3 videoer hver uge indtil december slut. Det er forrige på den her video. Jeg lægger faktisk ikke med, bare fordi jeg drikker altid noget, når jeg reagerer på den her. Wow. Det er en sang. Super fed sang. Den er helt god. Den er rigtig god. Jeg kan godt lide den. Jeg kan godt lide den. Det er den bedste, han har lavet. Harry er min favorit. I hvert fald, hvad musik jeg gør, hvad jeg lytter mest. Ikke? Jeg købte det album på dagen, og det vender altid værre. Så synes jeg, at musik er rigtig godt. Jeg har hørt Dust to Dawn. Den er super god. Jeg får bare ikke reageret på den, jeg ved, hvad der sker. Super fed sang. Den her, den vil jeg nok sige, det gør, at du får Louis til at komme op på scenens niveau. Jeg vil gerne sige, at den er overset, men han har ikke lavet nok sang til, at han kan lide. Og på scenen. Jeg vil sige, at de er på samme niveau. De er begge på andenpladsen, så kommer Liam, så kommer Nail. Nej, vi har ikke sige Nail først. Okay. Harry, Sena, Louis, Nail og så Liam. Ikke noget mod Liam, men jeg kan lide Liam. Jeg kan høre spørge Liam, men jeg kan lide Nail. Men Liam har ikke lavet så meget, som Nail har. Og Nail ved, at vi kommer et album fra. Så hvis Louis bliver ved med det her, og der kommer et album, så kan jeg i hvert fald sige Louis nummer 1. Og så glæder jeg mig til at høre Nail til, for det vil jeg også rigtig af på, når det kommer. Men alene det ved jeg ikke, men i hvert fald, det skal jeg glæde jer til. Husk at like og subscribe. Tak fordi I så med, og husk der kommer en video i morgen. Vi ses alle sammen. Hej.